Vi skal da sammen. Nej, hvis du skal ikke blive hos os, så må jeg se her. Cyber. Kun for børn op til 11 år. Det er lige noget for dig, det her. Wow, to fisk må du fange her. Hov, den anden vej skulle. Kom du med indenfor i den hemmelige hule. Det er lidt sejt, man skal igennem her, ikke? Jeg tror, der er dybt for os. Det er en redningsvest. Og en gammeldags walkman. Dyt, dyt, bot, bot. Kan vi godt? Ja. Der står det helt klart til os. Kan vi bare se, om der er nogle fisk også? Ja. Vi vil gerne mærke. Der er ingen fisk for at have den ind, så kaster vi den ud igen. Så kan vi komme ud af hovedet her. Bare. Du har din net med, ikke? Ja. Ja, han er bare ind i godt, ja. Jeg driller dem. Kommer jeg lige hjælp. Sådan der. Så kan vi. Ja. Det er den der. Ej, ved du hvorfor den driller? Den her op. Den her rundt om højde. Sådan der, ikke godt? Hvor er din prop henne af? Den er helt henne. Jeg tror, den skal gå lidt den vej henne af, så. Der, hvor er halvdelen der? Se når den er grøden dernede, når den er... Jeg kan ikke se din prop, den må være lige under græsset eller et eller andet. Kan du se den? Den er tung. Altså, du skal nok lige have lidt mere indskatter. Den er langt over et eller andet sted. Nu er der fisk på, tror jeg. Tror du, du har fisk på? Prøv at se. Prøv at se der. Se der, hvor er der helt derude. Det er din fisk, der er helt derovre. What? Nå, han har trukket langt med den, mens vi var væk. Det var rigtig hurtigt, ja det var. Kæmper den godt? Ja, men det er ikke så stærk. Åh, det lyder som, at det er en stærk fisk. Det er den stærkeste i hele verden. Er du den stærkeste i hele verden? Skal jeg lige hente nettet så til den? Ja. Okay, jeg henter lige nettet til den. Så skal vi have aflivet den fin, ikke også? Den er alt græs, der er her. Men så er det bare vandmuller. Hvor er bare det vandmuller? Så er det bare lidt vandmuller. Okay. Vi giver den et ordentligt slag. Ja, jeg skal helst ikke have for meget mudder på mig her. En der oven i hovedet, sådan der. Ikke sprøjt mudder på mig. Jeg giver ikke mudder på mig. Stop, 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 stop. Sådan der. Det nu ligner, den er godt færdig i hvert fald. Ja. Ja, det var den ikke. Det der, og kronen er nu ude allerede. Yes. Vi skal bare prøve at have noget mere dej på, så ikke? Det var ikke på tyk, om vi fangte den, nej. Hvad er det? Men vi havde faktisk planen om at fange en på tyggegummi også, ikke? Mm, ja, indtil vi fandt ud af, at vi kunne fange to fisk. Den første har du allerede fanget, inden vi nåede at komme herned. Mm. Det var en dum idé at lade stangen lidt ud, ikke? Mm. Vi prøver igen. Vi prøver igen, ikke?
Er du klar? Tramrella, ja, det var en lille tramrella-fest. Yes, yes. Og yes. Men han kan fest, så kan man fest, når man bare men og man bare, så griber man bare en fest. Og man har kørt, og man bare har en bøjl og fest, så kan man bare det. Okay, der fang far lige sig selv i benen. Jeg fangede mig selv lige i benet, går af. Men fiskedybde, hvad har vi her? 60 cm. Og fløjet af ned til lille bly. Og ned til lille krog. Vi prøver igen. Ja, når man ikke, når man har fanget sin fisk, og man ikke giver fisk med, så går man bare hjem. Det er fars telefon ringer, tror jeg. Sidste klasterstads her. Er du klar? Hvor skal vi lægge den hen den her gang? Hvor har du set fisk hen? Skal vi gå rundt og kigge lidt? Skal vi prøve at gå ned og kigge den her? Jeg tager kameraet med. Og så kigger vi, hvor vi skal kaste ud hen, ikke? Du bestemmer. Så går vi derned. Ikke? Det er vores fisk. Det skal vi lige have op til vores taske lige om lidt. Så kaster vi den lige ud først. Men skal vi spise? Jo, vi skal have den i aften og spise, ikke? Ja, vi skal spise. Vi skal lige spise den anden fisk. Det er vi i hvert fald. Hvad siger du så, hvor skal vi lægge den henad? Jeg så den var der. Det er en guldfisk der, hva'? Der så jeg. Der er mange guldfisk hernede. Jo længere vi kommer herned, jo bedre ser det ud, ikke? Det er og ved du hvad, skal der? Der er heller ikke så meget larm hernede, så vi går lidt længere ned. Kom med ned, fordi her er ikke så meget støj. Længere ned nu. Helt ned for enden, så kan vi bedre optage. Åh, oh, den her fiskekrog i munden, den fisk der. Nu prøv at se. Der er mange guldørede her. Og nogle af dem svømmer rundt med en lille bitte krog i munden, ikke? Mm. Og det var den, der svømmer. Ja, den svømmer nemlig med en lille bitte krog i munden. Og sig den, og sig den sidder fast. Prøv at høre her, meget mere stille og dejligt ned, ikke? Jeg tror bare, vi sætter os hernede. Skal vi ikke det? Jo. Hvis jeg nu, hvis jeg nu. Vi sætter os lige der. Så nu sætter kameraet her. Så sætter du os der. Ikke? Så sætter du dig på bænken og kaster lige stangen ud her, ikke? Men den går skidt. Nej, du vil ikke beskidt at sidde der. Jeg hælder din stol så. Så hold du øje med stangen her, ikke? Jeg holder. Okay, du holder øje med stangen. Så siger jeg, det er bid. Nu siger jeg til, hvis der er bid, ikke? Jeg sætter lige kameraet helt lidt højere op. Jeg håber ikke, der er bid allerede der, i hvert fald. Jeg skal lige nå at filme her i dag. Sådan der. En god afstand. En god vinkel. Så henter jeg lige sidste gang. Nej, det var den, der vil jeg gerne fange. Du vil gerne fange en gul over? Mm. Okay, jeg lægger lige din fisk her. Kan du godt? Sæt din stol her ved siden af dig. Kan du kaste? Der er nogen, der har lagt fisk op på bordet. Jeg sætter din stangholder i her. Der er en lang gang hen. Der er hen til din gul der. Okay. Så gør vi lige. Den vi fanger den. Tager den, mange guler her. Tager den der, ikke? Ja. Jeg får en bid af den.
tror, vi fik græs på krogen, der er det stærre. Var det ikke det? Nej. Så flyver vi lige ud igen. Helt lavere igen. Sådan der. De kommer jægende med det samme, det gør de. Skal hen og se, hvad der ryger i vandet. Dennis er jo i vandet. Og de tror, det er bange til at falde ud, så spiser. Jeg tror, de spiser lidt mere. Prøv det. Der er ikke noget, der er en guldfisk, hva'? Ja, der er det. Der var en guldfisk. Den vil jeg gerne se. Det er helt langsommere. Er det helt langsomt en guldfisk? Ja. Ærgerligt, man ikke må fange med net, så ikke? Det du kan gøre. Hov, der var bid. Der var en, der tog din madring. Madring? Ja, men jeg tror ikke, det er en guldøje, men den, din prop den bevæger sig som, der er bid. Se, kan du se det? Ja. Nå, din prop den gik under der. Er den stadigvæk på, eller slap den? Ja. Ej, den slap det igen. Der var bid. Ja. Der var en guldøje igen. Hvorfor spørger du i krop ud? Din krop ud? Det er lige det. Jo. Den skal være ude i vandet, ikke? Ja. Den skal den jo være. Altså, snart har vi ikke mere noget. Nej, så har vi ikke mere ellers. Så er det morgen. Men de er rigtig, rigtig sultne her, ikke? Men det kan være, at man skal fange den røde guldøjet på noget lyserød bæge. Der kommer en igen. Prøv at se her. Jeg har en idé, Philip. Hvad siger du til? Vi prøver noget lyserød bait. Så putter vi creme på. Skal vi prøve det her på? Det tager guldøren garanteret, ikke? Og så putter vi creme. Så ligner det som creme. Ja, det prøver vi. Guldøren og så lyserød bait her, ikke? Så prøver vi. Og det er som creme. Ja. Der er en hel gummihænde her. Hvor er en gummi? En gummihænde. Hvorfor? Nu er der 4 guldøjer. Hvor er så mange guldøjer, der er lige ude foran dig? Nu kommer Jesper. Ja. Kronen er midt i. Vi prøver sgu. Vi laver en lille pølse. En lille pølse. Og ud med den, sådan der. Det er en anden træ, tror jeg. Ja. Yes, ja. Det er sjovt at se, fordi de hugger med det samme der. Så var det, de jagtede det der bait. Jeg tror, at baiten er røgnet af. Så du prøver at have lidt til at sætte en ny bait på igen. Vi ja. Rørte kun i vandet, hva'? Nej, det er der endnu. Den er der endnu. Er der endnu. Jeg tror det ikke. Værsgo. Men den var, kan sige, det var bare guldfisk. Det var guldfisk, ja. Det er guldfisk, ja. Kom. Guldfiskemad. Men guldfisken skal tage den, ja. Ja, så har vi ikke noget. Snart har vi ikke mere. Og hvad har vi? Har mere mad til den. Og de tager og de tager alt den der, så har vi ikke mere. Nej, det er nok rigtigt. Åh, nu er der bid igen. Den gik lidt under. Vær lige opmærksom på det. Er det godt? Er det bid? Jeg kan ikke høre. Jeg kan ikke mærke. Kan du mærke det? Nej. Okay, hvad er den spændt ud igen så? Nej. Det er bare... Det tror jeg, du. Er det bare noget tråde? Ja. Okay. Det er bare sådan en guldsvæk. Fosterlinje. Kun fosterkagen. Med vandet. Det er bare den der zigzag faldet. Og så er den drop. Der er mange, der tager det, og så spiller det ud igen. Prøv at se, nu har du en, der tager det.
Det er ingen guldøje, der forsvandt din prop, Philip. Hvad? Så se ud i vandet. Ja. Jeg kan mærke det. Yes! Jeg kan mærke det. Jeg gør nettet klar. Er det en guldfisk? Nej, ikke rigtig guldfisk. Det er vist en minifisk, tror jeg. En lille minifisk. Prøv at se. Den mangler lidt en hale. Den mangler lidt en hale. Hvad var den? Hey! Den hale! Den hale! Den lille hale! Ja! En meget lille hale, ikke? Er det ja. En fin en, og sådan en lille, lille meget lille en, ikke? Men hey, det var rigtig sjovt. Det var synd, det var overstået så hurtigt, ikke? 5 minutter. 10 minutter max. Så vi fanget 2 fisk. Sådan der. Ja, det her det må være en af de søer, man skal fiske med majs. Eller sådan et eller andet. Noget sådan, for at gøre det svært, ikke? For med powerbait, så gik det altså lidt for hurtigt. Så var det ikke sjovt, vel? Nej. Kom kun lige ud og lægge, så var der bidet med det samme, ikke? Og det var sjovt, at det kom hurtigt. Ja, det var sjovt, at kom hurtigt bidet. Ja. Og se, det synes jeg. Ja. Og det synes min far og... Ja, det gør. Du er med at fange stor fisk nu? Det kan du også sagtens. Det ved jeg jo. Jeg har fanget den store fisk. En endnu større en nu. Den store. Philip, jeg tror, du har bid. Philip, du har bid. Det er bare det her kamera, der er i dag. Herovre. Okay, skal du hernede? Her er din stak, står hernede. Jeg har bid. Ja, du har bid. Godt gået, Philip. Hvor er den henne af? Har du fisk på? Ja. Er du sikker? Ja, jeg er ikke så stærk. Der var den. Så stangen lige mellem benene, hvis den er rigtig stærk, ikke? Den er ikke så stærk. Er den ikke så stærk, så hold den bare sådan der, ikke? Den var nærmere. Øj! Jeg henter nettet. Ja, det var bare stærk. Er det en stor en? Ja. Jeg tager nettet. Sådan der. Vi går på godt den også. Tager du stangen med? Ja. Godt, så kom. Prøv vi lige at sætte lidt mere af det her på igen. Så fanger vi stangen der. Eller lad det bare ligge derude. Ja, så har vi fanget sådan der. Godt. Jo. Gør det godt, Peter. Gør det godt. Det var hurtigt. Det var faktisk hurtigt, ja. Det var faktisk hurtigt. Det var en grim klump. What? Kommer du med, jeg kaster den ud igen, far?